Hej Johanne, og tillykke med konfirmationen. Hej Johanna, tillykke med konfirmationen. Hej Johanne, jeg er verdens højeste mand, og jeg vil gerne sige tillykke med konfirmationen. Tillykke med konfirmationen, Johanne, og jeg håber du får en god. Tillykke Johanne! Hej Johanne, tillykke med konfirmationen fra alle os i DSB. Ha' en god dag. Hej, jeg hedder Brian Mørk. Jeg har cyklet 12 km i regnvejr, bare for at komme hen og sige tillykke med konfirmationen, Johanne. Jeg håber, det bliver fedt, og jeg håber, det bliver rigtigt, og du ikke kommer i helvede. Så tillykke. Nu cykler du igen. Mimi, vil du ikke sige tillykke til min lille søster? Hun har konfirmation her på torvet i morgen. Mimi. Hallo. Mimi, du skal ikke gå.